Ja, det er Michael. Nå, så har jeg spist, så er de beskeder, jeg har sendt. Det var så ikke så godt, det der. Det var så ikke så godt, det kabel der, det lige kom på skærmen der. Den computer skal skiftes uanset hvad. Så, det er ikke et problem. Vi lægger lige det kabel over, så det ikke laver flere ulykker. Yes. Nå. Da. Hvad skal jeg så til at fortælle om nu? Jo, jeg skal ned efter en vandpumpe. Muligvis på lørdag, muligvis i næste uge. Og i morgen der skal jeg ned efter nogle dampventiler, så det kommer til at klumpe sig lidt sammen det her. Er der ikke i morgen, jeg skal ned efter de dampventiler? Jo, det er sgu. Nå. Lad os nu lige se, hvad vi kan finde på. Se, der ligger to VKS-dåser her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lave video om lige nu. Det er lidt sjældent, at jeg rent faktisk render tør for idéer. Der er lidt rødhusvin her, som man kan se. Hvad skal jeg lave video om? Vel, jeg synes egentlig, jeg sagde det meget godt i den anden video, jeg har lavet om, at I ikke skal rende og tage screenshots, hver gang jeg laver videoer. Det duer ikke. Hvad er der ellers at snakke om? Nå jo, nu vil jeg gerne fortælle noget sjovt, som jeg synes er sjovt. Den her gang, der klasker jeg lige bladene sammen, så man ikke kan se, hvad der er, jeg har skrevet. Så jeg ikke tager billeder igen. Det her må I gerne se. Den kompressor der, den er nemlig kommet også. Og det skal jeg fortælle nu, hvordan jeg har gjort. Hvis jeg lige kan få løftet den her, uden at smadre computeren fuldstændigt. Nå, lad os se. Inden vi hopper til. Inden vi hopper til manifesteringsdelen. I den her del af det. Så vil jeg lige fortælle noget. Den her, den er jo blevet renoveret med de her tre kompositoren her, ikke? Beslagene ligger selvfølgelig til de andre horn her, fordi hvis jeg skal til at modificere en hornindføring mere. Eller, hvis der skulle dukke nogle kompositoren op, eller jeg får 3D-printet nogle horn eller et eller andet. Men det skal vi ikke snakke om nu. Den her DSM her vil selvfølgelig være mere hensigtsmæssig. Nå, men den her hornindføring her, den er meget kraftfuld, nu efter jeg har bygget den om. Fordi, nu skal jeg forklare jer lidt matematik her. Den her hornindføring, den har tre horn. Hvert horn har 6 tallerkener. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og hornindføringen har i alt 9 store tallerkener. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9 store tallerkener. Ikke? Hvad skal vi bruge det til?
Jamen, der er et eller andet med de her tal her, altså 3, 6 og 9-tallene. For eksempel 3, 6, 9, 18, 18, 21, 24, 27 og 30, for eksempel. Ikke 3-tabellen. Eller 6, 12, 18, 24, 30, og så fremdeles for 6-tabellen, eller 9-tabellen, ikke? 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81 og 90. Altså, ikke? Og hvorfor er det egentlig, at jeg snakker om de her tre grupper tal her, men hvor det er 9, 3, 6 og 9? Jo, jeg har ladet mig fortælle omkring loven om tiltrækning af 3, 6 og 9 er nogle meget kraftige magiske tal. I de fleste eventyr, vil jeg sige, der bliver det jo ofte 3, er det ofte 7, der bliver brugt, fordi det er nogle særlige tal i eventyr. Men i virkeligheden er det 3, 6 og 9, der er magiske. Jeg kan stikke hånden ind i den her, uden at få olie på hænderne, for jeg har renset hornen for en indvendigt, der ikke kan blive beskidt. Så de her 3, 6 og 9 begreber er simpelthen brugt i den her hornindføring. Jeg tænkte faktisk ikke over det første gang, da jeg begyndte at save den her røde op isolator op i tre forskellige sektioner. Og så røg på som horn. Der tænkte jeg jo ikke lige over, at den havde 3, 6 og 9 i sig. Men det kom jeg jo ret hurtigt til at tænke på bagefter, hvad det var, jeg egentlig var i gang med at lave. Og hvad kan man bruge det her til, rent faktisk? Jo, du kan jo ikke, selvfølgelig ikke gå ud og svinge den her og sige, det er en tryllelse, og så gå ud og få hekse et eller andet, så det kommer til dig. Det har jeg ikke prøvet endnu. Det skal vi heller ikke snakke om, det der. Fordi så er der lige pludselig noget andet, noget vi skal snakke om. Det må blive en anden god gang. Se, så har jeg skrevet, at hornindføring, den her hornindføring her, kaldes en VKS-hornindføring, har 3 horn, 6 tallerkener og 9 store tallerkener, eller 9 tallerkenpar. Ikke? Og bagefter jeg har skrevet den ramse, så skriver jeg så, altså 3 horn, 6 tallerkener per horn og 9 tallerkenpar, eller 9 store tallerkener, om du vil. Og så har jeg selvfølgelig, efter jeg har skrevet den ramse lige i røven, den skrevet, at jeg har fået en kompressorblok. 2 cylinder med svinghjul, og den er lavet af aluminium. Se, grunden til, at jeg egentlig forklarer jer, at det her lille fænomen stunt her, det er jo selvfølgelig, fordi at jeg jo tester ting. Jeg fortæller jo ikke noget omkring loven om tiltrækning, jeg ikke selv har testet. Men den her metode her, den YouTuber, jeg normalt har en præference for at følge i omkring loven om tiltrækning, han har lige glemt den her med 3, 6, 9. Så tænkte jeg lige, skal vi ikke lige teste den og se, om den virker? Jo, det gør den. Jeg har selvfølgelig kigget på og analyseret lidt mere om, hvordan den virker. Altså, det er faktisk det, der er mest interessant. Fordi der er 2 måder, den her ramse, den kan virke på. Altså, punkt 1, jeg nævner hornindføringen, jeg allerede har den her hornindføring, og det kunne jo være sådan en slags taknemmelighedsremse, og så er taknemmelighed, jeg viser for hornindføringen, og bagefter så er jeg taknemmelig for, at jeg har fået den anden ting her, og derfor kommer den let. Se, det er den ene forklaring, ikke? Jeg tror jo, at den der med, at jeg fik en kompressorblok af alu med 2 cylinder, ikke? Den kunne bruges til det ene, den sidste stykke her. Men jeg synes, at lige et andet skulle prøves også. Aloblok, ja. Egentlig ret chokerende egentlig at gøre det der. Så det er den ene måde, jeg tror, det virker på, i hvert fald det med taknemmeligheden. I at man er taknemmelig for sin ordindføring, og man er taknemmelig for sin kompressorblok, som man så ikke har endnu, men som jo så lige pludselig dukker op, fordi man er taknemmelig for den. Det er selvfølgelig den ene måde, det kan virke på. Den anden måde, det er så den med, at den sidste stykke hernede med, at jeg fik den kompressorblok og sådan noget, den virker. Den er der. Jamen, den kan jo sådan set også virke alene, ikke?
Men så er der det der 3, 6 og 9, der ligger begravet i den her hornindføring her. Ikke? Altså. Ikke. Det kan man jo selvfølgelig lure lidt på, hvordan det skal menes, ikke? Altså. Hvordan kan man så mene det? Jamen altså. Hvis vi nu siger, at de her tal, jeg lige har nævnt, 3, 6, 9, rent faktisk er magiske, hvilket jeg jo selvfølgelig stadigvæk efterprøver, derfor har jeg også valgt nogle tal, der går op i 3, eller 6, eller 9, for de tabeller der, som jeg har valgt til min, som må jo jackpot og lotto-tal i den her uge, når jeg alligevel skal spille. Jamen, grunden til, at jeg har valgt de tal, det er jo selvfølgelig, fordi jeg vil jo til bund sige, om det her, det rent faktisk har noget på sig. Altså. Første gang jeg gjorde det med den her kompressor, der virkede det ikke. Og har jeg brugt den andre sted? Nej, jeg har kun brugt den på den kompressorblok der. Og så har jeg selvfølgelig også brugt den på en skruekabelsko, ikke? Og det virkede faktisk også glimrende. Jeg skal lige passe på, at jeg ikke bladrer noget frem, I ikke skal se igen. Det er jeg kommet til, og det skal I lade være med at screenshot, det der. Så, altså, sådan en kompressorblok der, det tog mig, jeg tror det tog 3 uger sidste gang at manifestere sådan en tocylindret kompressorblok. Den her gang, der har jeg manifesteret den på lige godt halvanden dag, med den her lille remse her. Jeg kan ikke isolere, hvad der har virket hvor. Altså, hvorvidt at det er remsen, der virker, altså den 369-rems der, eller det er taknemmelighed, eller det er det sidstnævnte, altså hornindføringen, eller det sidste stykke af min remse der, det jeg så skriver, ønsket jeg skriver, som alene gør det. Det kan jeg ikke isolere, hvad det egentlig er, der virker her. Men eftersom der er mange, der siger 369-metoden i loven om tiltrækning, sådan som de har hørt, den virker, så har jeg en fornemmelse af, at enten så er der noget om snakken, eller også så er der et eller andet, jeg ikke forstår. Eller også er den tredje mulighed, og det er selvfølgelig, at alle de her steps, du laver i den 369-metode, i sig selv kan manifestere et eller andet, og derfor behøver du ikke at bruge den metode. Jeg efterprøver den så bare lige, fordi jeg synes, den lyder lidt mærkelig, og jeg synes, wow, alt det nymoderne skejl, der kommer op omkring loven om tiltrækning. Jeg tvivler på, hvad skal man sige, Nikola Tesla, han har jo selvfølgelig haft meget med det der 369, ikke? Og det er jo egentlig derfor, jeg egentlig fik lidt respekt for det, fordi den her hornindføring, det er jo også noget Teslas skyld, at den her hornindføring eksisterer. Netop fordi, at man fik vekselspænding, ikke? At vekselspændingen blev opfundet, ikke? Det er altså sjovt. At vekselspændingen blev opfundet, og derfor har jeg lidt mere respekt for ting, som Tesla han har snakket om, end så meget andet. Så er der selvfølgelig nogle af de der mærkelige resonatorer, dem så der, som jeg har testet, og jeg, efter jeg har fundet ud af det med 369, så kan det godt være, at vi lige skal prøve at teste, om vi kan lave noget med 369-viklinger på sådan en dems der. Men det er en helt anden historie, og det er ikke noget, jeg vil gøre endnu, før vi har gang i højspændingen igen. Den der mærkeseddel, den blev desværre skadet, da jeg rensede hornindføringen og brændte olien ud af den. Men de andre mærkesedler her, de er selvfølgelig i orden. Så der skal en ny en på her. Kabeldon-skiltet er også i orden. Så det kan jeg ikke beklage mig over. Så er der jo selvfølgelig fjederpakningen her. Den har også fået nogle knops efter jeg brækkede den ud i hornindføringen. Men det viste sig, at hornene skulle af, før jeg kunne få kablet hævet ud. Vi stod en mand i hver ende af hornindføringen og trak. Vi kunne ikke skille det. Den anden skin her.
Nå. Så 3-6 snigemetoden kan jeg ikke rigtig vurdere, hvad der er ved den, der virker. Om det er det ene, eller det er det andet, eller det er tingene i kombination. Dog kan jeg dog bevise, at sammenhængen mellem at de eller hvad skal man sige, ikke sammenhæng, men hastigheden, at det manifesterede sig med, den var faktisk abnorm eller voldsom. Det var faktisk en voldsom hastighed, det hele manifesterede sig med. Altså som udgangspunkt for kompressorer, visse store ønsker som kompressorer, hornindføringer og lignende, der regnede jo med minimum 2 uger, for at få det til at manifestere sig, men alligevel retspraktisk for de store ønsker ved mig, det er jo åbenbart 2 uger, at det tager at manifestere dem. Men en kompressor er jo omvendt, tocylindret kompressorblok er på den anden side ikke så stort et ønske, at det vil kræve 2 uger, men at det skulle tage 1,5 dage, det er jeg overrasket over. Jeg skal nok lige prøve at lave og få tekster på den her video her, håber jeg. Det håber jeg rent faktisk, jeg kan, fordi, at, fordi det vil være rigtig godt, hvis de engelske ser også der det her. Fordi at... Derfor tænker jeg heller ikke, at den her video bliver 27 minutter lang, fordi så skal jeg til at lave tekster for 27 minutter, og det kan godt være, at jeg bliver lidt træt af at gøre. Men nu ser vi lige. Nu ser vi lige. Hvad er der ellers, vi skal vide om det her? Det er, selvfølgelig tror jeg jo på, at der er noget omkring den 6-3-6-9-metode. Der er et eller andet ved den, der virker i forhold til loven om tiltrækning. Fordi folk bruger den, og der er så mange, der snakker om den, især på TikTok. Men, jeg kan ikke se umiddelbart, hvorfor at den skulle... Altså, den metode, jeg fik inden for nettet af, er videre de andre, det var noget med, man skulle... Det var alt for omfangsrigt og alt for omstændigt, det de sagde, man skulle med det. Noget af det, den ene version af 3-6-9-metoden var selvfølgelig ikke omstændelig. Den anden metode, den var selvfølgelig temmelig omstændelig. Og jeg tænkte jo lidt over, hvordan kunne jeg egentlig forsimple den metode. Så derfor valgte jeg simpelthen nu, når jeg alligevel har lavet den her 6-tallerkenhorns kombination på rundindføringen ved et UL. Altså tænkte jeg jo selvfølgelig lige, at jeg vil bruge den til det her. Og lige se, om man kunne. Jeg kunne have brugt den her. Altså. Hvis jeg har brugt den her, og det kan godt være, at jeg prøver det på et tidspunkt, så skal man selvfølgelig skrive, at DSM-hornindføringen har 3 horn, på, eller 3 tallerkener på 1 horn, 6 tallerkener på 2 horn, og 9 tallerkener på 3 horn. Ikke. Det kan man selvfølgelig også gøre. Og det kunne jeg også godt finde på at gøre lige pludselig det der. Fordi det ville jo også være lidt snedigt. Den er jeg nemlig også glad for, den DSM der. Den har støttet mig gennem sidste år, så. Ja. Det kan jeg jo selvfølgelig prøve på lidt senere. Men jeg begynder faktisk at løbe tør for ønsker. Lige så langsomt. Fordi jeg jo allerede har opfyldt stort set hele min drøm, ikke? Og kun leder efter nogle få artikler. Så jeg er faktisk ved at begynde at løbe tør for ønsker at manifestere. Hvilket faktisk er lidt mærkeligt problem, ikke? Med loven om tiltrækning. Men det forhindrer mig jo stadigvæk ikke i at manifestere. Så manifesterer jeg jo bare nogle dejlige og spændende opgaver på drømmejobbet, eller nogle anden afslutning, eller et eller andet på jobbet, eller et eller andet, som jeg manifesterer og presser ud. Eller nogle fridage, eller et eller andet, som jeg gerne vil have. Så. Så det tænker jeg lige over lidt, hvordan jeg skal løse det problem, for det er et helt andet problem, at jeg kan få alt, hvad jeg peger på, og så kan jeg ikke lige finde ud af, hvad jeg ønsker mig. Det er så lidt utilsigtet problem.
Nå, det skal vi nok finde ud af. Nå, nu skal jeg lige her, så vi ikke kommer til at vise andres videoer på min film her. Jeg ser lige, om jeg kan få nogle undertekster på hurtigst muligt her, så I kan, så I kan få noget at se. Ikke? Det vil da være sjovt. Det er jo sjovt, når englænderne og de engelsktalende folk kan se med. Der er ikke mange, der kan forstå dansk. Nå. Alt det, I ser her, det er noget, jeg mere eller mindre har manifesteret. Noget af det efter den gamle metode, den gamle version af JHS-metoden, skal jeg lige huske at sige. Fordi den nye version, der kører jeg nemlig med CK-feltet i 3 eller 4 gange, eller 10 omgange. Og så manifesterer jeg drømmejobbet nogle gange, og så... når de ting... når JHS-manifestering så er lavet, jamen så dropper jeg det. Så dropper jeg simpelthen... ønsket, ikke? Så dropper jeg selvfølgelig ønsket. Og så venter jeg så på, at det begynder at komme. Men i virkeligheden... I virkeligheden, så... Åh, oh, den var så god, den der. Ah, i virkeligheden... Ah, hvad var det, jeg vil sige? Det kom jeg lige fra. Den gamle JHS-version af JHS-metoden, den er selvfølgelig outdated, fordi nu har jeg fundet en ny version af den, der er kraftigere og endnu mere hurtigvirkende. Ikke? Hvorimod den gamle metode, JHS-metode, der kunne det faktisk tage helt op til 2 år at manifestere noget. Altså det kunne tage 1, 2 eller 3 år at manifestere visse ting. Nu tager det lige pludselig 2 uger, 1 uge, nogle dage og sådan noget at gøre det her. Så jeg siger jo selvfølgelig sådan her, at jeg lærer også hele tiden. Altså, jeg har måske en måde at manifestere på, som måske ikke var den mest effektive, så finder jeg så en ny måde at gøre det på, som er mere effektiv. Så kommer med et nyt problem, og det er, at man ikke kan finde ud af, hvad man skal manifestere af andre ønsker, fordi alle de store ønsker, de rent faktisk er manifesteret, altså det er, eller det vil jeg kalde mellemstore ønsker, men faktisk også lidt af de helt store, nemlig drømmejobbet. Derfor vil jeg jo selvfølgelig ikke... Så vil jeg måske få nogle problemer, som måske er lidt anderledes, nemlig at jeg ikke kan finde ud af, hvad jeg skal manifestere. Så kan jeg selvfølgelig begynde at manifestere fra andre. Det er selvfølgelig også en mulighed. Jeg kan manifestere regnvejr til de lande, der mangler regn. Altså sådan noget som i USA, hvor jeg hørte, der er noget vandreservoir, der er ved at løbe tør for vand. Jamen, man kunne måske lige være lidt gav, men lige at prøve at lukke det til at regne lidt der, så de kan få lidt vand der til deres flod. Og ja, man kan fikse faktisk lidt af hvert, rent faktisk. Og så kan jeg selvfølgelig også manifestere for mine venner, hvilket jeg gør i forvejen, faktisk. Og når det er sagt, så gør jeg det kun for venner, ikke for folk, der ikke er mine venner. Er der ellers lige? Den der tog det over at manifestere. Den med de firkantede horn, det tog relativt kort tid, det tog 6 måneder. Eller 3 måneder, det kan jeg ikke lige huske. Jeg tror faktisk, det var 4 måneder, det tog. Den der, det tog endnu længere tid. Det tog 12 måneder at manifestere den der. Den der, det er en version af den her, så den tæller ikke.
En af de måder, jeg egentlig kan forklare på, at den gamle manifestationssystem, jeg har brugt, ikke virker optimalt, det er selvfølgelig med den her. Fordi jeg jo selvfølgelig i gamle dage, der brugte jeg jo mig, der tyde min drømme, og så køre på med de hornindføringer der og prøve at jagte dem. Det er den gamle metode, og den virker jo faktisk glimrende nok, den gamle manifestationsmetode. Problemet er bare, at den er ikke hurtig nok til at virke. Ved den metode, der kører jeg rundt og researcher alt det, de ting, jeg gerne vil have. Så som den her. Hele tiden på Google eller Facebook, og til sidst, så dukker der så mange billeder op, at jeg stopper med at researche på den, og så dukker den så op til sidst. Det er i bund og grund en god måde til at manifestere hornindføringer på, fordi den er meget træfsikker, den metode, og det går relativt hurtigt med at få fat i dem. Den her vedkommende tog det 6 måneder, altså fra juli og frem til slutningen af januar, til at få den her hjem. Det tog 6 måneder at få den hjem. Dens placering, den her, blev selvfølgelig meget bekendt i januar, eller i det slutningen af december 2019, men selve afhentningen skete selvfølgelig først i slutningen af januar 2020. Så. Men jeg prøver bare lige at forklare, at den gamle metode der, den er altså god til at manifestere hornindføringer med. Men den er ikke særlig god til andre ting, skal jeg lige hilse at sige. Trippelmanifestationsmetoden og JHS-metoden, som er det samme, den virker godt. Den er bare lige blevet modificeret, så den virker lidt mere nutidssvarende og lidt mere nutidigt. Eller, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Men så i hvert fald, så den virker bedre. Jeg ved ikke, om der kommer tekster på i dag eller en af dagene, men I må have det. Hej hej.